Godt. Nu har vi fået en opgave, hvor vi skal bestemme x-koordinater, hvor funktionen, der er givet her, har en vandret tangent. Det er et almindeligt polynomie, så det skulle være lige til. Og den måde, vi løser det på, vil jeg nu prøve at vise i Mathematica. Så vi skal lige starte Mathematica op og få åbnet en ny notebook. Så kan vi lige skrive opgaven over. Så det skal jeg bruge et tekstfelt. Så jeg vælger plain text. Det tager lige lidt tid at taste ind. Men så lige for at få lidt mellemrum på kontor. Det er så selve opgaven. Vi kan lige prøve at få givet det en overskrift, og style of text her. Og vælger bare en subtitle. Sådan. Og ja, så skal vi egentlig bare i gang. Den måde vi vil løse opgaven på, det kan jeg lige forklare med nogle kommentarer. Først så vil vi definere funktionen f, sådan at Mathematica ved, hvad det går ud på. Næste skridt bliver at differentiere funktionen, fordi de steder, hvor funktionen har en vandret tangent, vil den afledte være 0. Zoomer lige lidt ind. Og så mangler vi at finde 0 punkter for den differentierede funktion. Sådan der. Og så lige inden vi kommer alt for langt, så kan vi også tage et skridt herinde, hvor vi plotter funktionerne, eller plotter funktionen og dens afledte. Til sidst så vil jeg faktisk også tjekke at de fundne punkter har de egenskaber vi gerne vil have. Godt. Så har vi en plan over hvad det er vi skal lave. Så i skridt 1 skal vi have defineret funktionen. Det gør vi ved at sige f af x med firkantet parentes, og så x'et skal skrives med et underscore efter. Det viser Mathematica, at x bliver taget som en inputparameter, og så skal vi så have flyttet den her tekst ned. Og minus 3x plus 1. Shift enter for at evaluere den. Og så kan vi se, at MATLAB har fået, eller Mathematica har fået det som input. Der kommer noget ud af den. Det er, hvordan den lige nu ser funktionen. Så skal vi have differentieret funktionen. Eller vi skal finde den afledte af funktionen. Og til det formål er der en kommando, der hedder d, som tager et udtryk og finder den afledte af udtrykket. Det betyder, at jeg kan skrive det op sådan her. Så skal jeg fortælle d, hvad det er, vi skal tage den afledte med hensyn til. I det her tilfælde er det x. Så færdig. Så aktiverer jeg cellen, og så har jeg så den afledte af funktionen, der står her. Næste skridt, det bliver så at prøve at lave et overblik over funktionen. Det vil sige, prøve at plotte den og se, hvordan den forløber. Om der er nogle steder, vi kan forvente, den har et maxima eller et minima, altså nogle af de steder, hvor den typisk har en afledt, der er 0. Så for at plotte den, så skal vi egentlig bare sige f af x, vil vi gerne have plottet. Og så skal vi sige over, hvilket område det er. Nu har jeg snydt lidt og ved, at den mellem minus 5 og 5 ser nogenlunde ud. Så jeg har lidt et bud på, hvad det er for et område, der skal plottes indenfor. Vi kan se, at funktionen
starter med at have en meget stor negativ værdi, går op og krydser 0 til et lokalt maxima, lokalt minima, og så vokser den igen. Men hvis vi prøver at begrænse området her lidt, så bliver det måske lidt lettere at se på. Så fra minus 3 til plus 3. Sådan der. Og det bliver så lige 2,5. Men nu har vi en funktion, vi kan se på, og også en forventning om, hvordan det opfører sig. Vi kan lave en ting ekstra. Og det er, at vi kan sige, hvilken udsnit af y-aksen er det, vi vil have vist. Og nu tror jeg, det kunne være smart at se fra minus 4 til 4. Det viser jeg med den her plot range, som er en ekstra parameter, jeg kan sende ind til plot. Lad os se, hvordan det ser ud. Sådan der. Vi kan sammen med fx, altså den funktion, der oprindelig er, så kan vi også prøve at plotte dens afledte. Og det gør vi ved, i stedet for at sende et udtryk ind her, så kan vi lave en liste af udtryk med de her tuber og parenteser. Hvis der bare er en enkelt element i listen, som der er nu, så gør den det samme som før. Men hvis vi nu skriver en ny funktion ind her, så vi har det første udtryk, der skal plottes, så et komma, og så det næste udtryk, så skulle den gerne plotte begge to. Det gør den her. Og vi kan se, at hvor den ene kommer op og har en maxima, så har den afledte en værdi på 0. Tilsvarende, når den anden kommer ned og finder et minima, så har denne afledte også en værdi på 0. Det er så det næste, vi skal prøve at have fundet ud af. Den måde, vi finder 0 punkter for den differentierede funktion, det er, at vi tager den differentierede funktion og sætter lige med 0, og så bruger solve til at finde løsningerne til. Godt. Først laver jeg en variabel, vi kan gemme tingene i. Så skriver jeg lige med. Og så vil jeg bruge funktionen solve til at løse den ligning, jeg nu får. Og det ligning, det er, at den afledte af f, altså df, med, det er en funktion, hvor jeg så bruger x, den skal have værdien 0. Det vil sige, at vi faktisk følger den her, og så skal vi finde det punkt, der ligger her, og det punkt, der ligger her. Og udover det, så skal vi også forklare solve, at det er x, den må skrue på, når den skal finde løsningen. Så kommer den ud med et svar, der ser sådan her ud. Og vi kan lige prøve at forstå, hvad den egentlig siger. Det, der kommer ud, det er først og fremmest en liste. Det kan man se på, at det starter med en tuber og slutter med en tuber. Og listen består egentlig af to lister. Der er en liste her, der indeholder en erstatningsregel. Og den anden liste her, der indeholder en anden erstatningsregel. Det er sådan, at solve, den kommer tilbage med en liste af løsninger. Og det første element i listen, det vil sige det her, det indeholder værdierne for den første løsning, og det andet element i listen indeholder værdierne for den anden løsning. Og hvis vi gerne vil have nogle talværdier i stedet for at se på det her, så kan jeg lige ændre en lille smule på koden. Det kan være, det er lettere. Jeg har mulighed for at kopiere den her linje ned her. Det gør jeg lige ved hjælp af genvejen Ctrl-L. Og så vil jeg gerne forklare Mathematica, at den skal regne det med numeriske værdier. Ikke et analytisk udtryk, som det er heroppe. Selvom det er det mest præcise, så er det svært at forholde sig til. Så sætter jeg den her skråstreg ind på. Og så får jeg nogle numeriske værdier ud. Det er sådan lidt lettere at forholde sig til. Dem kan jeg faktisk også umiddelbart gå ind og finde på plottet. Minus 0,7, det er her omkring, det svarer til det her nulpunkt, og plus 1,4, det er her omkring. Så det ser ud til nulpunkterne rigtigt. Og for at lave det sidste tjek med, om vi har fundet de rigtige punkter, så vil jeg gerne lave en liste, hvor vi har x-værdien, funktionsværdien, er den x-værdi,
og den afledte. Så jeg vil faktisk gerne lave en liste af værdier, hvor den første værdi det er x, næste det er fx, og den sidste det er så d af f. Eller den afledte af f med hensyn til x. Og i det udtryk vil jeg gerne indsætte værdierne, vi har fundet op for solve. Altså det, der ligger i vandret tangent. Sådan her. I kan se, at vandret tangent bliver sort. Det betyder, at man har genkendt, hvad det er for et navn. Så taster vi den her ud. Og det, der kommer ud, det er så en liste af lister. Det kan I igen se på, at der er tuber at begynd og tuber at slut. Og inde i den, så er der et element med tuber at begynd, tuber at slut. Det her. Og endnu et element her. Det er sådan, at det første element, det svarer til de tre værdier, der står heroppe, hvor vi har brugt den første erstatningsregel, der kommer op for solve. Og den anden del her, herover, det svarer til, at vi har brugt den anden erstatningsregel. Og det er sådan, det virker. Og så kan vi så prøve at finde rundt i det her. Vi kan også prøve at få lidt mere overblik over det igen. Jeg prøver Ctrl-L for at gentage linjen fra før. Og så vil jeg gerne have sat det op som en tabel. Der findes en kommando, der hedder TableForm, der hjælper mig med det. Og det jeg nu kan se, det er, at jeg har en liste med funktion eller x-værdier. Så har jeg funktionsværdien, og så har jeg den afledte i det punkt, vi ser på. Og den afledte er ikke eksakt 0, men meget tæt på, og det er alt rigeligt i det, vi arbejder med nu. Sådan. Det vi egentlig mangler nu, det er lige at få tingene til at hænge sammen. Få slettet det kode, der ikke bliver brugt længere, eller producere noget output, vi er ikke interesseret i. Så jeg kan markere den her, og slette det. Det her analytiske resultat, det er heller ikke rigtig interessant. Plottet havde vi allerede. Og det var vist ved at være det.